for fanden med heller ikke også noget ordentligt noget, så jeg kunne tjene nogle penge, i stedet for de åndssvage appelsiner. Det er ikke appelsiner. Det er heste. Hvad? Det er ikke appelsiner, det er heste. Så er det hestepære. Det er i hvert fald noget lort. Hvad satan i helvede er meningen? Hvor er mit billede? De hænger jo der begge to. Kan I ikke se det der? Det er indpakning. Det er to pakkasselåg. Hov, hvad er det der? Nu vil jeg altså ikke finde mig i det mere, Hansen. Nu er det husleje inde i morgen kl. 12. Hvad ser det ud? Næh, vi kan først leve af det, hvis en af jer er død. Hvem vil være berømt først? Du er fandme godt ude at svømme, hva'? Det kan du godt spare dig. Hvorfor det? Hvor skulle det være mig, der tog livet af, men det kunne lige så godt være dig. Så har vi lige fået nogle dejlige, saftige heste hjem fra Spanien. Det er ikke heste, Mortensen. Det er appelsiner. Ah, appelsiner. Nej! Nej, nu må du holde op på det. Er det du, du tyr det, mand? Nu må du holde op! Jeg vil ikke! Vi skal... Gå derude, mand!